Marie Kruses skole. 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 Marie Kruse. Marie Kruses skole. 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 Hey, du er rektor på Kruse. Må vi godt spørge dig noget? Jeg har lige lidt travlt. Jeg skal ned til middagssamling. Vi vil bare gerne spørge dig. Hvad forbinder du med Helvedes Hus? Det er lige lidt vigtigt at gå ned til middagssamling, ikke? Altså, der står... Men det er bare et spørgsmål. Der er så mange elever, der var lige venter. De sidder og venter dernede. De er travlt, ikke? Så du må lige vente derefter, ikke? Et spørgsmål. Nu sidder der altså lige... Vi har stort alt elever hernede, og vi skal altså i gang med noget sjovt hernede, så I må lige vente derefter, ikke? Okay. Men nu er vi stort alle lærerne, men vi vil også bare gerne have et. Ja, okay. I må lige vente en omgang, ikke? Altså, okay. Farvel, vi ses senere. Og i aften, lad mig præsentere live fra Kruse med i aftens gæstevært, Farlig Frank Christensen. Velkommen til MKS Skolerevy 2011. Lad mig præsentere Kruses lærer. In the morning, feeling like P. Diddy. Grab my glasses, I'm out the door. I'm gonna hit this city. Before I leave, brush my teeth with a bottle of Jack. 'Cause when I leave for the night, I ain't coming back. I'm talking pedicure on my toes, toes. Trying on all our clothes, clothes. Boys going bones, bones. Drop top and playing our favorite CDs. Selling them to the parties. Trying to get a little bit tipsy. Don't stop making pop, DJ gonna speakers up tonight. I'ma fight till we see the red lights. Tick-tock on the clock, but the party don't stop. No, oh, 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 oh. Don't stop making pop, DJ gonna speakers up tonight. I'ma fight till we see the red lights. Tick-tock on the clock, but the party don't stop. No, oh, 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 oh. Ja, men velkommen alle nye, friske ansigter til en ny uge på Marie Kruses skole. Det er dejligt at se så mange unge mennesker til vores introduktionsuge. Ja, vi har en masse fantastiske lærere her, som vi vil vise lidt af hvert omkring. Vi har et utroligt fantastisk gymnasie her, som underviser på nogle meget mærkværdige måder. Vi skal bare gå lidt rundt, og så suge al den viden, jeg kan, når vi går rundt og besøger de forskellige lærere. Vi vil lægge ud i 3. H med Else, som har engelsk. Ja. Else ryger. Lærte og måske endda nørdede. Mand, må jeg godt sige mand. Sjov og ballade. Hendes hår er nydeligt kruset, og hun har ofte ret smarte sko på. Om Else. Der går jo en tog efter hende, når hun kommer ud fra rygelokalet. Okay. Jo, jeg har brug for... Jeg mener, I har brug
Naturvidenskab. Ja, er det. Og så de sådan mere lavere stående lærer. Helvedeshuset, det er en bygning, der ligger ikke så langt væk herfra. Science-bygningen, altså det kan vi alle forstå jo, ikke? De der naturvidenskabelige lærer, er de sådan mindre værd end andre? Lidt underligt, det er det. Ja, og hvis I følger med mig her, så skal vi hen til 3.B, som har 4 i dansk. Så skal det på scenen. Min kære 3.B. Nå. Jeg synes bare, at vi starter der, hvor vi slap sidst. Ja, det synes jeg, Sofie. Hvis du vil være så venlig og læse op fra det er Tom Christensens fra 1921, ikke sandt? 8. strofe. Løberen røde fløde, langs den mørke korridor, suger under hestetravet som en fugtig mus. Ja. Og Sabrina, du er klar som altid. Det er godt, hvad har du så til mig? Jeg har fortolket den som... Ja, hvis vi tager den linje for linje, hvad siger vi så? Linje for linje. Altså den røde og den bløde. Ja. Så begynder jeg at tænke lidt som... Den røde, den bløde hvad? Ja. Faldersymbolet. Ja! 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 Det er det, jeg kan. Og så kommer den mørke korridor. Noget, som er lidt langt og... Ja. Noget, der sådan trænger ind. Noget, man skal ind i, ikke? Ja. Hvad er det, vi er ude i? Hvad er det, vi er ude i? Ja, det er jo lidt samleje noget, ikke? Ja, det er præcis. Ja. Og så er der noget med suger under hestetrav. Ja. Og jeg tænker, når det suger, så er vi ved... Så det ben, det kommer til at se. Ja, altså. Når vi suger, så får vi vist slået fast, at det er samleje. Ja, det er godt, ja. Så fik vi også slået det fast. Og så lige den fugtige mosejord. Hvad har vi der? Altså, jeg tænker, det er noget fugtigt, og det er mosejord, så jeg tænker lidt, altså... Ja, lige præcis. Det er super godt. Det er super. Så, altså, hvis vi skal slå lidt fast her, hvis vi skal lave en lille statement, ja. Hvad har du så at sige? Anyone? Sofie, ja. Altså, han er tæt. Han er stangviderlig, det er lige det. Det er lige. Ja, så hvad kan vi sige? Alt i alt. Jamen, inden vi går videre, om vi kunne referere den tilbage til hende pigen, som bliver gravid. Sabrina, ja, det er godt. Ja, det er lige akkurat det, fordi at det der er med den her time, det er jo, at jeg vil gerne have en pointe frem her. Og den her pointe, det er jo netop, som du siger med den kvinde, der bliver gravid, at denne lidelse, den er bare så kort. Den er så kort i forhold til de problemer, der kommer bagefter. Barnet. Så, ja, jeg ved ikke rigtig, hvordan jeg skal forklare det. Så I forstår det, for jeg tror ikke helt, I er med endnu, vel? Altså, vi har den der nydelse, den her orgasme, ikke? Altså, hvis vi prøver at tegne det her. Hvis vi prøver... Ja, så er vi med her. Ja, og det siger... Ja. Tak skal du have. Hvorfor ikke prøve mig i det hele? Altså, man går i 3.B eller hvad? Godt. Skal vi sige, det var det for en dag. Jeg kom godt hjem til sådan en dyr. Det skulle være meget smertefuldt, har jeg hørt. Maven bliver skåret op. Så skærer man sådan maven op. Velkommen til Kruse News. Sådan cirka. Vi har et par saftige historier fra årets løb, som vi lige vil dele med jer andre. Vi har en god kendt Søren her, som havde lidt problemer med Ludus, da han natten til onsdag skulle lægge vores skriftlige eksamener ind. De skriftlige eksamener blev ikke offentliggjort, kan vi og det skabte et ret stort drama, fordi pludselig stod der, at ingen af vores elever skulle op i skriftligt
nogle fag, eller fag, eller hvad det hedder. Og mange elever kom meget søvnige i skole dagen efter. Så har vi også 2 Kruse-lærere, som skabte stor opmærksomhed på en restaurant i Rom i oktober måned. Glassene blev smadret, der blev sunget fællessang, og der blev skålet på livet løs. Rygterne siger, at en af lærerne havde drukket sin første fadøl, inden første ret var serveret. Man kan jo sige, at det aldrig var stille for sig, når Kruse er i byen, og lærerne tog videre i en taxa. Videre i byen, vil jeg mærke. Og vi har hørt en lille fugl synge om, at det gik vildt for sig på popcorn. Efter sigende mødte en elev op ramt af voldsomme tømmermænd i Peterskirken, da paven skulle holde sin velsignelse for Kruse-eleverne. Eleven endte med toilettet. Med hovedet toilettet i Peterskirken. Og ja, hvad der sker, ikke? 7 elever er i dag blevet bortvist fra... Breaking news, skal vi sige. Breaking news. De er lige rullet ind på skærmen, fordi de har drukket i skoletiden. Pokkers øsser. Hvad kan jeg sige? Genæsserne. Vi sætter eleverne her på skolen sætter stort spørgsmålstegn ved lærernes sygefravær. Kan det virkelig passe, at vores lærer er 10 syge end andre lærere? Aflyste moduler er jo nu blevet en fast hverdag, og eleverne får hård mod lærerne, eller lider vores lærer bare pjekkesyge? Stiller spørgsmålstegn.